Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan vi hjælper vores kunder med en hurtig og smidig rekrutteringsproces. Vi arbejder med rekruttering og bemanding inden for regnskab og løn. Vi hjælper virksomheder med at undgå at få 100 ansøgninger ind, som endelig ikke er kvalificeret. Samtidig med, så som kunde hos os, kan du ikke budgettere med et jobopslag, for vi anvender ikke jobopslag hos os. Hvem er det her lavet til? Det er lavet til ledere inden for økonomi og løn, hvor der er behov for en ekstra ressource eller en ekstra medarbejder, som der skal rekrutteres til. Vi har sat en proces op for tidsbesparelse, for at I og jeres HR-afdeling ikke skal igennem 100 ansøgninger. Hvorfor så overhovedet bruge os til rekruttering? Vi har bygget en database op på plus 600 kandidater inden for regnskab og løn. Vi verificerer dem på ugebasis. Det er stadig relevante kandidater, som stadig er på markedet til at skifte job. Vi har lavet en hurtig og effektiv rekrutteringsproces, hvor vi samarbejder med vores kunder om at finde den bedste løsning. Vores spidskompetencer, det er inden for regnskab og løn. Det, som vi egentlig gør i vores proces, det er, at vi bruger ikke jobopslag. Vi tager udgangspunkt i første omgang i vores database. Så prikker vi ca. 250 kandidater per stilling, som vi rekrutterer til. Vi har dialog med dem i telefonen. Så kommer nogle af dem videre til en telefonsamtale. Og efter telefonsamtalen, så kommer de videre til en samtale hos os. Og ud af det vil der cirka komme 7-10 kandidater, som bliver præsenteret til virksomheden. Vi har en rekrutteringsproces cirka på 60 dage, fra vi starter ud med den første dialog med kunden, til at der er en ansættelseskontrakt skrevet under fra de kandidater, som vi har præsenteret. Vi har her i 2024, der har vi rekrutteret 50 rekrutteringer inden for regnskab og løn, hvor det har været en hurtig og effektiv proces sammen med vores kunder. Her der ser I nogle af de virksomheder, som vi har hjulpet med en rekrutteringsproces. Vi har blandt andet Henrik ude fra Cosmos, hvor vi var med til at hjælpe med en rekrutteringsproces inden for en accountant. Vi endte med at præsentere 8 kandidater. Så hjalp vi også ScreenMind med at finde en accountant. Der kunne vi udelukkende bruge vores database og præsentere kandidater. Hos Ditobus, der havde vi 25 kandidater til samtale, og det var ud fra, at vi havde prikket 194 kandidater. Hvad er det så for nogle situationer, som der gør, at vores kunder har brug for vores hjælp? Jamen det kan være ved opsigelser, sygemeldinger, deadlines, hvor der er brug for interimkonsulent, hvor man kommer ud og får aflastning i sin afdeling. Det er nogle aftaler, hvor vi har nogle fleksible vilkår, så I ligesom får stillet jeres behov i forhold til, hvordan de her opgaver skal udføres. Det vi egentlig ofte ser, det er at lave en løsning, hvor vi bygger broen mellem, at vi har en interimløsning, og så kører vi en rekrutteringsproces på. Det gør egentlig, at på den lange bane, der får virksomheden ro på deres organisation. Deres nuværende medarbejdere skal ikke tænke over, om skal tage ekstra opgaver ind. Nej, der kommer en interimløsning ind, indtil de har en nyansat i deres afdeling. Interimkonsulenten bliver der, indtil at den nyansatte starter og får overdraget opgaverne. Det giver ro i organisationen, og nuværende medarbejdere kan fokusere på deres egne opgaver. Sådan step 1 er i opstartsfasen, det er, at vi har et opstartsmøde med jer som kunde. Vi har behov for at stille nogle spørgsmål om, hvem er I som virksomhed? Hvad er der for nogle opgaver i afdelingen? Hvad er det for et team, I har i afdelingen? Så vi kan præsentere jeres virksomhed i øjenhøjde med, hvad virkeligheden egentlig er. Dernæst går vi så i gang med vores database og ser, om der kunne være et match på nogle af de kandidater til jer. Step 2 er så udvælgelsesfasen. I udvælgelsesfasen bruger vi cirka 4-6 uger til at kunne præsentere 7-10 kandidater til jer. Vi har som udgangspunkt prikket cirka 250 kandidater, hvoraf 40% kommer videre. Og vi ender med 7-10 kandidater, der bliver præsenteret til jer. Step 3, det er selve samtalefasen. Der koordinerer vi selve samtalen med kandidaten
og de tidspunkter, som I har mulighed for at have de her samtaler. Vi giver jer noget sparring undervejs, hvis I er i tvivl om den ene kandidat frem fra den anden. Mens I afholder samtaler, så fortsætter vi rekrutteringsprocessen, så hvis I ikke når i mål med de første samtaler, så kan vi præsentere nogle flere kandidater til jer. Det er egentlig sådan her, vores rekrutteringsforløb er. Det kræver selvfølgelig, når vi skal kunne levere inden for 60 dage, at vi også har kunder, som er med på den her effektive proces, at når vi præsenterer kandidater, at I også får kigget hurtigt på kandidatpræsentationerne, og vi hurtigt får arrangeret nogle samtaler. Vi har et smalt vindue. Arbejdsmarkedet er jo som det er, og det gør, at vi må holde fast i en hurtig og effektiv proces. Det er altafgørende. Tak fordi, at du lyttede med. Hvis du synes om denne her rekrutteringsproces, som jeg har fortalt jer, så klik på linket og book et uforpligtende møde ind med os, og så kan vi tale lidt mere om jeres behov og hvordan en rekrutteringsproces kunne være for jer.